Kære årsmøde, kære landsmænd og partifæller. Det er en glæde atter en gang at stå på talerstolen til årsmøde i Nye Borgerlige. Det er overvældende at tænke på, hvor meget der er sket, siden de første medlemmer sad her for første gang for 4 år siden. Her stod jeg også på talerstolen, og med mig havde jeg en snæver kreds af vel omkring 15 unge mennesker, der alle ligesom jeg havde besluttet at melde sig under fanerne i et parti, der endelig ikke var opstillingsberettiget til Folketinget. Det, på trods af medier og kommentatorers lidetroende forudsigelser og henkastede bemærkninger om et på forhånd dødsdømt projekt. Til stede i erkendelse af situationens alvor og i troen på, at vi med retsind, sund fornuft og en dybfølt forpligtelse atter kunne tilvejebringe en fornuftens tilstand i dansk politik. Her står jeg nu igen, den her gang ikke med 15, men omtrent 60 unge medlemmer. Faktisk så udgør ungdomsrepræsentationen mere end 10% af det samlede antal deltagere her i dag. Det er helt vildt flot. Og vi er valgt i Folketinget, og vi har fået 4 stærke værdikrigere ind som repræsentanter for en politik, der værner om Danmark og den sunde fornuft. Jeg har ikke tal på, hvor mange venner og bekendte i det politiske miljø, der spåede partiet akkurat 0 chancer for at opnå valg til Folketinget. Hvorfor ikke lægge kræfterne et sted, hvor du får mere reel politisk indflydelse, bliver der spurgt. Men jeg er glad for, at jeg ikke lyttede, og jeg er stolt af at have været en del af partiet næsten fra begyndelsen. Det har været en sand fornøjelse at arbejde sammen med Pernille og sammen med Peter igennem flere år. 2 mennesker, som jeg respekterer uendelig meget. Både i deres virke som troværdige og standhaftige mennesker, der ikke viger tilbage i modvind, men mindst lige så meget for deres evne og vilje til at lytte, når man kommer til dem med idéer eller inputs. 2 mennesker og et parti, der kæmper en vigtig kamp. For hvis vi ikke kæmper for de ting, vi tror på, og de ting, vi hævder at stå for, ja, så står vi slet ikke for dem. Jeg og vi står for et dansk Danmark. Et Danmark, der også om 100 år kendetegnes ved historisk forankrede institutioner, sædvaner, talemåder og traditioner. Vi ser ikke til, mens frihederne og det fælles fundament glider os af hænde. For os er det ikke vigtigere, at grænserne står åbne, end at landet præges af en understrømmende enhedskultur. Og for os er det mest naturlige kollektiv ikke menneskeheden, men noget langt mere konkret og virkelighedsnært, nemlig familien og det danske kultur og folkefællesskab. Her lever og ånder vi ikke, fordi vi har valgt det, men fordi det er vores forudsætning, det er vores eksistensvilkår. Et hvert kulturelt fællesskab er defineret ved grænser, afgrænset fra andre fællesskaber. En ting kan ikke defineres uden en klar afgrænsning, og fællesskaber kan ikke bestå uden en ydre genstand. Vi kan med endnu afdøde værdikrigers ord ikke bare være sammen om at være sammen. Et hvert fællesskab er en klub, der med nødvendighed må udelukke sine modsætninger. Vi skylder med hengivenhed, taknemmelighed og ærefrygt at stå vagt om det mageløse værk, der er forfinet og justeret over generationer, og som vi en del år har taget for givet. Vi skylder med Kasper Størings ord at kæmpe for et samfund, hvor vi med inspiration fra civilsamfundet samordner pligter og rettigheder på en måde, så de fælles værdier revitaliseres. Et samfund kan først være frit, når borgerne har en sans for, at de politiske institutioner, som de lever under, er udtryk for dem selv. Først da styrkes tilliden og svækkes nødvendigheden af kontrol og bureaukrati. Først da har man tillid til de myndigheder og magthavere, der er over en, og nærer en grundlæggende moralsk forpligtelse, der rækker helt ud til dem, vi end ikke kender. Hvis den folkelige kultur udvandes, kulturinstitutioner svækkes og den historiske arv nedbrydes, ja, så skabes der et moralsk tomrum, der kun kan udfyldes af en stadig mere magtfuld stat. Nødvendigheden af en indgribende stat udvandes først, når mennesker som følge af fælles historiske, nationale og åndelige referencepunkter lever i gensidig respekt og anerkendelse. Uden disse vil vi se en tilvækst i vold, forråelse, ensomhed og egoisme. En god ven han fortalte for ikke længe siden om en oplevelse, han havde gjort sig på Øster Voldgade i Indre København. Her så han en ældre herre ligge på jorden, og efter at have parkeret bilen og hjulpet manden til hægterne, får han oplyst, at manden har lagt der i mere end 15 minutter, uden at folk har reageret. I Indre By. Det er i situationer som den,
at man gruer for, at fællesskabet langsomt eroderer i egoisme og særinteresser. Borgersindet er gået tabt, og lige så er modet. Når vi jævnligt hører om unge mennesker, der er blevet passet op på åben gade, afkrævet værdigenstande eller er blevet overfaldet, hvor er folks vilje til at sige fra, til at handle og kategorisk afvise tingenes tilstand? Jeg sad forleden til bestyrelsesmøde i min lokale vælgerforening, hvor et af vores lokale og altid hårdarbejdende bestyrelsesmedlemmer meddelte foreningen, at han egentlig havde overvejet at trække sig. Ikke fordi han var uenig i vores politik, men fordi han havde mistet modet. Trods valgsejr kunne det indimellem føles som om, at erkendelsen aldrig ville indfinde sig i den brede befolkning. Og i øvrigt var der også andre, der var bedre og mere dygtige repræsentanter for vores politik. Modfaldenheden fik mig til at tænke på, hvad partier og bevægelser egentlig er gjort af. De er kun til en vis grad udgjort af repræsentanter med politisk finesse, der kan navigere i den politiske arena og med retorikken i hånd overbevise folk om rigtigheden af egne synspunkter. De er mindst lige så høj grad og i mindst lige så vid udstrækning udgjort af modige mennesker, der ikke er hverken de fødte politikere eller trænede retorikere, men som ærligt tør stå ved deres synspunkter, og som er villige til at lægge tid og kræfter i at kæmpe for de værdier, vi ønsker repræsenteret i samfundet. Sådan en mand er vores lokale bestyrelsesmedlemmer, sådan en person er også mange af Nye Borgerliges medlemmer. For man skal ikke undervurdere det mod, det indimellem kræver blot at fortælle venner, bekendte eller kolleger, at man stemmer Nye Borgerlige. Ikke at bukke under for de undrende blikke og den fordømmende tone, der indimellem kan indfinde sig i situationen. Med stolthed i stemmen fortæller, at man stemmer på et parti, der værner om den livsverden, der har været vores siden fødslen og vores forfædres før os. Man fristes til at citere salige Kai Munk, aldrig spørge om det nytter, kun om det er sandt. Hvis vi tilsidesætter fornuften og erfaringen og trygheden i de nære fællesskaber for at undgå social fordømmelse, ja, så vil historien for evigt fordømme os for vores fejhed. Vi er ikke blandt de mennesker, der bliver tilbage, når de befinder sig i fællesskaber, hvor det er mere trygt og behændigt at følge med strømmen, end at tage klart og entydigt stilling. At ture uden skam i stemmen og frygt for fordømmelse, at sige ting, der er upopulære, men vigtigst af alt ærlige og oprigtige. I erkendelse af, at blåødheden og forråelsen kun sejrer, hvis almindelige, jævne borgere ikke står op for, hvad de tror på. Vi kaster ikke vrag på den arv, der har formgivende betydning for vores fællesskab, og som udgør det kit, der holder samfundet sammen. Den litterære arv, som den er udtrykt i vores sprog. Den historiske arv, som den er udtrykt ved den tråd, der ved generationernes overlevering væver os sammen med de forfædre, der kom før os. Og ikke mindst også den kristne arv, som den er udtrykt i vores omgangsformer, flag, sangskat, arbejdsmoral. Ja, listen kunne fortsætte. Det er ved en dyrkelse og en fastholdelse af den her arv, at vi vinder kulturkampen og får den danske have til atter at prydes ved frihed, naboskab, tillid og tryghed. Den romerske statsmand Cato, han sagde i sin tid, hos os derimod er statens forfatning ikke skabt ved én genial mands værk, men skyldes manges, og den er ikke blevet til i løbet af ét menneskeliv, men det har taget adskillige generationer. Til plejede Cato at tilføje, at der har aldrig eksisteret et så vældig geni, at han ikke tog fejl på noget punkt, og selvom man havde samtlige genier samlet på ét sted, så kunne de ikke på én gang sørge for alting og overskue alle muligheder uden hjælp af erfaringen og traditionen. Der er mennesker før os, der med traditionen og erfaringen i hånd har kæmpet for den frihed og de rettigheder, vi i dag nyder godt af. Dem skylder man en tak, og dem skylder man også en vis portion selvopoffrelse. Indimellem så kan man godt blive træt af den naivitet og blødhed og manglende sans for vigtigheden af vores fælles arv, at man egentlig har mest lyst til at isolere sig i en lille landsby langt fra problemerne og virkeligheden og glemme, at den overhovedet er der. Lad dagene passere og håbe på, at der er nogle andre, der tager handsken op. Men det kan vi ikke. Fordi vi har et ansvar, og jeg er desværre også bange for, at der ikke er andre, der tager handsken op, hvis ikke vi gør det. Måske, men til den tid kan det være væsentligt sværere at forvente udviklingen på en ordentlig og hensigtsmæssig måde. Og derfor, med ordene fra en gammel fædrelandssang, bøjer vi vort sind, hvor vi i verden går, med længsel mod de strømme, som disse kyster når. Og derfor samler vi hvert navn, som steg af folkets jord, i dem, hvor fortid levede, af dem, hvor fremtid gror. Tak for ordet.